Draftmaster Modular 20 fadelsanlæg. Rens af anlæg. Benyt kun rensevæske godkendt af Carlsberg. Når anlægget skal renses, igangsættes det ved tryk på rensemodulet. Tryk OK. Rens kan nu startes. Åbn ølhanerne en ad gangen og tøm slangerne for øl. Træk væske frem, indtil den grønne rensevæske kommer ud af alle haner. Imens rensevæsken virker, åbnes hanerne med jævne mellemrum. Når slangerne er renset, vil væsken blive lilla. Det tager typisk ca. 20 minutter. Rensemodulet tæller ned. Når skærmen blinker, kan du påbegynde skyldning med rent vand. Tryk på skyllesymbolet. Tryk OK. Skyldning kan nu startes. Træk væske frem, indtil der kommer rent vand ud. Rensningen er nu afsluttet. Når skærmen blinker, kan du skifte tilbage til øl på anlægget. Træk øl frem på alle haner. Du er nu klar til at servere frisk fadøl fra dit Draftmaster Modular 20 anlæg. Har du spørgsmål til dit anlæg, er du altid velkommen til at kontakte os.